hedder Cecilie. Jeg er 11 år gammel, og jeg skal til ridderstævne for første gang. Det er lidt spændende. Jeg er rigtig, rigtig spændt. Det er jo min første ridderstævne og sådan noget, så det er helt vildt. Uha. Der sidder jo nogen og kigger på. Der står nogle dommer og bedømmer. Et stævne, det går ud på, at man skal have en rigtig god kontakt med hesten, så at den gør, hvad man siger selv. Altså, hvis man sparker til den, så skal den sætte i trav, eller hvad man nu lige vil have den til, så man får point for det. Ja, det er spændende at se, hvis Maxi siger til det. Ja, nu begynder hun bare at være fræk, ligesom først gør jeg red på hende. Men det håber vi ikke. Hvis Maxi, det er den hest, jeg skal ride på. Første gang jeg red på hende, så begyndte hun at sætte galop, og så kunne jeg ikke stoppe hende igen. Så stoppede hun op lige pludselig, og så røg jeg forover. Så man skal være lidt klar på, at hun godt kan finde på at stikke af. Tak til mamma. Så kan du. Ja. Det kan jeg, tror jeg. Den skal være nede. Hernede. Ved hesten kan man få lidt på indenfor, at den er flot. Så. Og ved rytteren, der får man måske også point. Det ved jeg faktisk ikke. Men der kan man også skælde lidt ud af sig selv, så det ser flot ud. Så. Er klar? Ja. Sommerfugle med. Fedt. Det er nok allermest nervøs for, det er, at hun stikker af med mig. Men det, jeg håber virkelig, det kommer til at gå godt. Tak. Så begynder du også at strile. Jeg har det mega spændt lige nu. Ej, stop. Ned. Se, det er bare en hårbørste, okay? Hårbørste. Sådan. Så. Nu skal hun opføre sig ordentligt. Ja, det var godt. Ej, stop. Nu skal vi hjem og varme op, så hun kan blive klar. Kom. Den her vej. Kanne, vil du så lige holde mig smakse, fordi så tager jeg den her på, og så spænder jeg lige hendes gjord lidt. Hvis man så falder af, så beskytter den, så man ikke kommer til skade. Altså, det kan jo være farligt, hvis man falder af på et tidspunkt, og så brækker et eller andet. Det kan man jo godt. Så, Mads Maxi, er du ved at være klar? Prøv bare lige at trage lidt ved siden af hinanden, og trage lidt over for hinanden, indtil vi ser værsgo. Ja. Det er så fordi, at der ikke er så mange heste, så begynder hun at gå i galop. Jeg tænker, fuck, nu falder jeg af. Man får lidt et chok, når man ligesom lige falder af. Jeg skulle lige have vejret igen og sådan noget. Er du okay? Ja. Træk vejret ned. Tag det bare op igen og videre. Ja, er du okay? Så gør vi det. Jeg er ikke vant til, at der er nogen, der sådan ligesom kigger på mig og giver mig point for det, jeg gør. Så jeg synes, det er lidt nervepinde. Altså, jeg synes, det gik fint, selvom jeg faldt af. Så jeg tænker, at det var mega fedt og mega hyggeligt. Jeg håber, jeg kan komme til et stævne igen. Skal vi have noget sådan her af?